Så kan vi lige trage op på den anden side af bakken. Er du med, Lærke? Så traver vi. Ja, eller galop, det bestemmer i sig selv. Nej, jeg kunne ikke se et hoved, det var bare noget, jeg forestillede mig. Og noget der. Wagner sidder også klar. Wagner sidder også klar. Hvad farve er hula-hop-ringen? Nå, ja, Asta, du skal op til Ina. Okay. Lige her. Du må ride lige så tæt du kan og holde stille. Så får du de her tre i hånden, og den skal du sætte ned over her. Ja. En, to, en ad gangen. Det var 3, det var 6 point. 6. Ja. Ina, det kan godt være, at du måske skal gå lidt derhen. Så får du lige dit kort tilbage. Du har set folk ud. Nej, jamen, det er bare fordi, jeg skulle til det nogle gange. Så er der en, der siger, jamen det er mig, der har alle kort. Og så sagde jeg, nej, jamen vi har hver vores. Ja. Okay. Så. Det er nogen, jeg går lige med dig på dag. Nej, det er ikke noget, her. Den var farlig, den der. Tager du den først? Hvad vej skal vi? Jeg skal følge den, ja. Hvad? Vi skal den vej. Den vej. Der er ingen af jer, der har købt to af lommen med. Nej. Altså, Jeg har begge jeg har et eller andet, vi lige kan tage bagefter. Er det begge korten, du har? Ja. Begge to? Jeg tager en små her fra jer. Skal nok Ja, men ellers har jeg... Kom du bare hen og gør det her. Yes. Og det er Anja, der er først. Det må du kunne klare, min ven. Ja, den. Du skal bare sætte de her tre ned over den pind der. Og tager du alle tre på en gang. Ja. Altså, hvor er de skide dygtige, de piger her. Ja, det er ekstra point. Stik. Vi kan godt se, at den giver 12. Men det handler jo også allermest om at mest hest og fede, ikke? Ja. Det er kun. Og sådan. Yes! Så. Bare have point med. Det er perfekt alt Bare lige have dem tilbage. Ja. Skal jeg tage et billede af den der hula-hop-ring? Så ved vi, hvad farven er. Den er lyserød. Vi skal holde øje med alt muligt.
Hesten bliver helt bange for den. Ja. Godt, vi tager sådan nogle billeder. Jeg har vi også lige den brug. Den er der jo nok ikke så sjov. Det er godt. Nu kommer der andre. Godt, man dokumenterer. Skal jeg huske at holde øje med røde poser? Ja. Men altså, skal vi over have fat i det røde pose, når det er? Eller? Der ligger sådan nogle papir i, vi skal have. Okay. Det er sådan nogle opgaver, vi skal lave, når vi kommer hjem. Altså få en point for, at man svarer rigtigt. Og det kan være mange forskellige. Det kan selvfølgelig, altså det kan ligesom være det der, hvad farve var hulehopringen. Men det kan også være, nu har der jo været flere foredrag og sådan noget. Så for eksempel, hvad handlede den historie om med fuglen for eksempel, eller sådan noget? Eller må der være køer her, eller sådan noget shit. Et eller andet med. Så det er ikke noget, man kan søge op, desværre. Ja. Er min hætte sådan gået halvt op? Og min hætte er gået op. Undskyld mig, hvordan? Vil jeg godt lige spørge. Hvad? Det kan jeg altså slet ikke finde ud af, det her. Jeg kan ikke se, hvad jeg skal gøre. Sådan! Så. Ja.